Jamen, jeg har egentlig meldt mig til, fordi at jeg så det som en rigtig god mulighed for at få lov at prøve noget af min teori i praksis. Fordi jeg gerne vil teste mig selv som konsulent, men også for ligesom at finde ud af, om alt det, vi lærer i vores undervisningstimer, om det jo også findes i virkeligheden. Fordi jeg gerne vil bruge min uddannelse reelt og komme ud og have et reelt impact på en virksomhed, i stedet for bare at sidde og løse eksamenscases. Og så er det selvfølgelig også super godt at have på CV'et, hvis man gerne vil arbejde inden for noget forretningsudvikling eller strategi. Jamen, jeg forventede, at jeg skulle ud til en virksomhed, som havde et eller andet specifikt problem, som jeg så skulle prøve at finde en løsning på. Man kan sige, at det jeg så fandt ud af, det er, når man kommer ud og taler med direktøren i sådan en mindre virksomhed, så var han faktisk ikke helt selv klar over, hvad problemet var endnu. Så man kan sige, at jeg fandt ud af, at vi skal lige så meget finde ud af, hvad problemet er, som vi skal prøve at løse det. Jeg tror, de 2 primære grunde til at deltage i Akademikerkorpset, valgte at gå ind i det, det var den ene rent egoistisk, og få min egen evner prøvet af i sådan en real-life kontekst. Og den anden, den mindre egoistiske grund, det var at hjælpe en virksomhed, som rent faktisk står for nogle problemer, de gerne vil have belyst. Den største udfordring i rollen som konsulent i forbindelse med Akademikerkorpset her var helt klart, at vores klient ikke selv havde en uddannelse ligesom vores, så han kendte ikke alle de buzzwords, vi er vant til at bruge. Så den største udfordring var faktisk kommunikationen. Den største udfordring, det var at komme ud af den der akademikerverden, og så sætte sig ned i øjenhøjde med en person, der driver en virksomhed, og så snakke, så vi forstår hinanden. Den bedste oplevelse med virksomheden var klart, da vi præsenterede løsningen for ham, og han rent faktisk syntes, at det var super fedt og spot on, og lige det, han ikke vidste, han havde behov for, men så fandt ud af, at han havde behov for. At det blev taget imod, som om det var et professionelt bestilt arbejde. Og det er rart at mærke, når man har gået herinde i den her studieboble i 5 år, og finde ud af, at man kan producere noget, der kan bruges. Det at arbejde sammen med andre studieretninger gav rigtig meget til projektet. Vi kom med 3 fuldstændig vidt forskellige uddannelser, så det gør også, at vi kommer med 3 fuldstændig vidt forskellige perspektiver på problemet. Og det gjorde, at vi stillede ind til rigtig mange problemstillinger, stillede spørgsmål til rigtig mange problemstillinger. Så det gav en helt vildt god dybde, og det gav en helt vildt god dynamik, at vi kom fra 3 forskellige steder. Det er helt klart den erfaring, man får ved at skulle ud og anvende alle de frameworks og alle de metoder, man nogle gange læser i bøgerne, fordi det er ikke altid så lige til, og de passer ikke altid lige spot on ned over det problem, man nogle gange står overfor. Det er, at vi faktisk som akademikere kan bidrage med noget i de små virksomheder. At de kan få noget ud af at ansætte en som os, for at ligesom skabe fokus i deres virksomhed. Ja, jeg vil gerne anbefale til andre. Helt klart. Altså både for at komme ud over rampen med det, man ved, men også for at komme ud og møde nogle virksomheder og finde ud af, hvordan foregår det. Hvad er en virksomhed? Hvad er det for nogle dynamikker, der er på spil? Og hvad er det, man gør? Hvad er det for nogle politikker? Og alt det der, hvordan foregår det egentlig? Fordi det er ikke, som det står i bøgerne. Altså, det ved vi jo godt. At være med i Akademikerkorpset, det er en super fed oplevelse, der både giver en noget super godt på CV'et, men det giver også nogle fantastisk gode erfaringer i rent faktisk at anvende det, man har lært. Og så er det meget sjovere at bruge det på en virkelig virksomhed, end at bruge det på en case. Den virksomhed, vi kom ud til, vidste ikke rigtig, hvilken udfordring var de stod overfor, og havde blot nævnt, at det var noget organisatorisk. Og det betød jo så, at vi brugte den første møde på at finde ud af, hvad problemet egentlig var, og startede med at have skudt helt ved siden af målet, fordi vi tænkte, de skulle ud i noget omkostningsallokering.
og fandt senere ud af, at det de rent faktisk havde behov for, det var at lægge en strategi, fordi der ikke var nogen retning på virksomheden. Så tag så god tid til at forstå, hvad det reelle problem er. Det er rigtig vigtigt at komme ned i øjenhøjde med virksomheden. Det er rigtig vigtigt, at man snakker samme sprog, og ikke bruger alt for mange fancy termer, men mere får sagt på godt dansk, hvad er det her, det handler om. Noget af det vigtigste, jeg lærte i forhold til samarbejdet med virksomheden, det var, at vores produkt til dem, det skal være så konkret som overhovedet muligt. Vi behøver ikke at præsentere store forklaringer om, hvorfor en markedsanalyse eller og så videre er vigtigt, men mere hvordan de skal gøre. Hvad er trin 1, hvad er trin 2, hvad er trin 3, sådan så at de kan gå i gang med det samme, og de føler ligesom de har fået et eller andet håndgribeligt produkt ud af det.